Hvad så derude? Nu er Premier Leagues første runde simpelthen spillet, og det er tid til, at vi skal lave nogle udskiftninger. Det vi gør, det er, at vi skifter Tempo ud, som blev skadet, og så skifter vi også Rico Lewis ud. Grunden til, at vi skiftede ham ind, var fordi, at vi så, han startede inden for City, og så var han selvfølgelig næsten en must-have. Men jeg tror ikke, han kommer til at spille næste kamp, så vi skifter ham ud. Så skifter vi også Kai Havertz ind. Jeg købte ham egentlig på holdet, fordi jeg troede, at han var angriber. Men det var han så ikke. Han var bare central midt. Så ham skifter vi også lige ud. Whoops. Og så Garnacho, som... Ja, han røg sgu også bare. Han fik ikke scoret og sådan noget. Så det vi gør i stedet for, det er, der er en mand, vi er nødt til at have. Han var så offensiv for Chelsea, og vi skal simpelthen have Ben Chilwell. Han fik løn assist, og så var han tæt på at score. Eller han scorede faktisk, men det blev så dømt for offside. Så i angrebet, så skal vi simpelthen have en mand, som jeg næsten vil mene, at jeg vil have. Jeg skal lade ham af Mbeumo. Tager straffe for Brentford, der er rigtig offensiv. Så ham vil jeg også gerne have. Så herinde på midten, der vil jeg vil gerne have haft Rodri. Fordi at han fik scoret, og han virkede ret offensiv for City. Men i stedet for, så køber vi en mand, som næsten er lige så god, nemlig Mitoma. Som er virkelig god til 5 mil, også prisen. Så tænker du sikkert, 2,1 mil tilbage til en plads. Det jeg gør, det er, at jeg køber selveste den billigste spiller af spillet, tror jeg i hvert fald. Ham er Ola Aina. Grunden til, at vi tager ham ind, det er fordi, at han spiller venstre kant for, eller sådan venstre midt slash for Nottingham Forest, og de møder Sheffield United i den her kamp. Og så tænker jeg, at det er næsten den bedste kamp, de kan få, så ind med ham. Så vi over 4 udskiftninger. Jeg synes egentlig holdt så meget fint ud nu. Det var det, jeg gør til anden runde af Premier Manager.